Hej og velkommen til endnu en video på min kanal her. Velkommen til. Fuck laver jeg overhovedet her i kælderen. I dag så skal vi følge mig til min boksekamp. Jeg skal kæmpe, jeg skal bokse. Ja, så skal jeg ud her. Artlist.io. Wanna be it, wanna feel it, rage, power, weakest, falls, funny, driven, major, fraud, breathless, body, diamond, bones. Wanna be it, wanna feel it. Music licensing reimagined. Feel it, rage, power. Rage, money, power, and big. Og sådan der, nu er det, vi er stået af bussen. I er selvfølgelig kommet til videoen her, fordi I skal se mig bokse. Bokse i en fed kamp. Forhåbentlig. Vi er i Køge, og vi skal hele vejen til Lolland. I et bestemt sted, der hedder Majbohallerne. Jeg ved ikke helt, hvis I kender Majbohallerne. Men ja, vi skal derover til. Music licensing reimagined. Artlist.io. Hold da, hvad? Så er vi kraftigt med ankommet her. Mod Niklas Kakuru fra Thy Ballerup. Blok angørende. Jan Harke, Køge Bokseklub. Kom så, Jan. Ja, Jan. På Køge? Jeg tror heller ikke, at det til at starte med at gøre noget. Kom nu, Kasper! Er der god om på at skyde? Ja, Jan! Kom så, Jan! Kom nu, Kasper! Kom så, Jan! Kom nu! Fuld gas, Kasper! Kom så, Jan! Ja! Kom så, Jan! Ja! Flot venstre! Har vi en vinder? Kasper Ries, HSK. Kom nu! Giv Venstre en kæmpe stor hånd. Okay. Så gik kampen i hvert fald. Ja,
Jeg taber desværre, som du kan se. Men sådan er det jo, ikke? Jeg har lige vundet de 10.000 kroner. Så det vil også være lidt unfair, hvis jeg vinder igen. Altså, ja, 2 wins, det vil ikke være lige så fair. Så jeg tabte med vilje selvfølgelig. Det var alt med vilje. Det var 100% planlagt. Nu skal vi bare hjemad. Så skal jeg bare hygge mig. Og ja. Og sådan der, så er vi endelig ankommet til der, hvor jeg bor. Hvis I kunne lide videoen, så husk like og subscribe, ikke? Og ja, så er der ikke mere at sige end, I må have en god dag, aften, og peace.